Godmorgen Danmark. Velkommen til På Grænsen af Sandheden. Det her er Jan Mogensen, Kant Mac. Vi sidder her i dag, fordi vi skal diskutere Israel og Palæstina med en lokalpolitiker fra Aarhus. Vi er her med lokalpolitiker Rasmus Jævsen. Godmorgen. Vi er jo for at diskutere Israel og Palæstina. Det er jo noget, du går meget op i. Du har jo lavet et debatindlæg i Berlingske. Nej. Fortæl lidt om dig selv. Har du nogensinde lavet et interview før? Jeg fik at vide, at jeg skulle snakke om landbrugspolitik. Jeg er slet ikke fra Enhedslisten. Jeg er fra Venstre. Det beklager jeg rigtig Mit meget. navn er ikke Rasmus. Hvad hedder du så? Sebastian von Kinchner. Lad os bare snakke om det, du synes er spændende så. Du vil gerne snakke lidt om landbrugspolitik. Det synes du er spændende? Nej. Det kan være, jeg skal prøve at stille dig et spørgsmål. Har du nogensinde været på landet? Nej. Hvor er du fra i landet? Hørning. Er du medlem af Venstre? Nogle gange. Har du en sag, du virkelig brænder for? Altså, vi er for sjov, vi har inviteret dig. Jeg har mange sager. Kan du bare nævne en af dem? Offentlig transport skal være gratis, men kun for folk, der har bil. Umiddelbart giver det ikke nogen mening. Jeg synes bare, det er lækkert, at jeg kunne tage bussen gratis. Jeg har en Porsche. Det er jo en forfærdelig idé. Det er jo en elendig idé. Det kan jeg godt sige fra et neutralt perspektiv. Det kan han da ikke sige. Jeg kan godt mærke, at jeg begynder at blive lidt provokeret. Altså. Jeg har provokeret dine briller. Igen, du prøver at provokere mig. Offentlig transport. Kun til folk, der har bil. Det Du kan ikke lide op. Du synes offentlig transport er dumt, eller hvad? Du synes offentlig transport er dumt. Hvad stiller du op for demokratiet, eller hvad? Det ved jeg da ikke, altså. Så det er dig, der kommer her med alle de her idéer. Jeg siger bare til dig, at det er idiotisk. Og sådan er det bare. Der er ikke mere det. Det er jo lige for din skyld, vi har lavet det interview til at starte. Jamen, hvis han ikke gider at høre på, hvad jeg siger, så gider jeg sgu da ikke tale til ham. Det er sgu da ikke mig, du snakker til, mand. Det er sgu da Danmark. Det er for din egen skyld, det her. Så sig noget til dem. Stem på mig. Jeg hedder Rasmus. Jeg stiller op for Danmarksdemokraterne. Okay.